Hej, jeg hedder Nikolaj Koster Valdau. Jeg har lige indlæst Den standhaftige tinsoldat af Hans Christian Andersen for det her projekt for UNICEF. Den ene soldat lignede nøjagtigt den anden. Kun én eneste var forskellig. Han havde et ben. Han var blevet støbt sidst, og derfor var der ikke tin nok. Dog stod han lige så fast som sine brødre.